Judex, du laver altid dine challenges i sådan nogle bot-lobbies. Ja, det er også derfor, at vi simpelthen har hoppet ind på nogle bedre accounts i den her video. Og skal prøve at klare challengen, hvor vi ikke må hoppe i Fortnite. Jeg tror, at det her er en af de sværeste challenges, jeg nogensinde har lavet. Men jeg lover jer, at I ikke vil gå glip af slutningen i den her video. For der sker seriøst det vildeste nogensinde. Inden vi lige starter, så vil jeg altså også lige sige, at jeg altså har min helt egen merchandise hjemmeside. Og hvis I ikke allerede har tjekket ud, også til jer, der faktisk har tjekket ud. Men ja, der er i hvert fald link til den nede øverst i beskrivelsen. Det mest populære produkt lige nu, det er altså mit Judex sengesæt. Og det kan lige poppe op her på videoen, hvis man gerne vil købe det. Men det bliver så i øjeblikket lavet væk. Så skynd jer at tjekke det ud, inden det er for sent. Der er selvfølgelig også en masse andre produkter derinde. Altså jeg vil næsten våge at påstå, at jeg er den YouTuber, der har mest merchandise nogensinde i Danmark. Det er rimelig crazy, så ind og tjek det ud, det vil være virkelig nice. Og lad os så komme i gang med den her video med Shadys. Okay David, vi sidder lige nu inde i Fortnite. Og i dag, der skal vi spille, uden at vi overhovedet må hoppe. Jamen, Shadys, vi kan ikke hoppe ud af bussen. Altså, jeg spammer space lige nu. Den er unbindet, og der står bare... Ja. Altså, normalt så står der bare press jump. Space to jump, men der står bare to jump. Så vi bliver nødt til at vente. Der er ikke noget at gøre. Og vi kan heller ikke falde glideren ud. Nå nej, det er rigtigt. Vi kan kun komme hele vejen ned. Men vi sidder på vores mellem-accounts. Det vil sige, det er altså accounts, hvor vi er sådan okay level, men vi er ikke i max level. Så vi kommer ikke mod tryhards. Ja, lige præcis. Ja, på vores main accounts, der er vi ret meget imod sweats og sådan noget der. Og det er lidt et problem nogle gange med sådan nogle challenges her. Så vi sidder på nogle mellem-accounts, der er lidt en blanding af bots og semi-gode spillere. Så, så ja, vi har altså også nogle helt dårlige accounts. Men det, er sådan, det bliver lidt for kedeligt at lave challenges på dem, har vi fundet af. Så vi finder, vi spiller på sådan nogle mellem-accounts her. Hvad, okay, der er personer over mig. Chest hernede. Ja. Jeg løber ind. Okay. Ja. Nej, jeg er død. Nej. Er du allerede død? Jeg kan ikke hoppe, jo. Man kan ikke undvige. Nej, jeg er allerede død. Wow, okay, han var heldig. Han åbnede bare en kiste med det samme og fik en shotgun. Ja, man kan simpelthen ikke hoppe. Hvad gør man så lige? Du skal have ham. Nej, jeg kan ikke komme over der. Nej, hvad i alverden sker der her? Okay, det er jo sindssygt svært uden at hoppe. Jeg nakker lige ham her. Jeg kan slet ikke ramme. Det har altså ikke noget med min hopknap at gøre. Det der, det burde jeg godt kunne. Er du sikker? Ja. Okay, det kan være, det er hopknappen, der gør, at du ikke kan ramme David. Jeg gør sådan her. Hvor er han henne? Altså umiddelbart, han var bare dernede, da det var, jeg døde, ikke? Jeg ved ikke, om han er mere. Ellers bare tag mit kort og se, om du kan få mig rebootet. Fordi... Nej, kom. Jeg kan ikke komme ud. Nej, du skal løbe ud. Ej, det er dumt, det her. Jeg har ikke mere at bygge med. ved du hvad? Jeg smutter væk. Jeg kan ikke komme du over kan her. Du kan komme væk. Jeg kan ikke komme væk. Nej. Kom nu. Nej, hvor er det dumt, det her. Hvor er det dumt. Ja, det er virkelig dumt. Men det er måske også fint nok at være herinde. Ja, måske. Altså, jeg tror bare prøv det bedste, fordi... Altså, det er ikke top-professionelle spillere, vi spiller imod. Men de er rigtige spillere den her gang. Nej. Ja, det er lidt problem i det. Kom, edit. Ja, jeg er færdig. Nej, jeg er simpelthen færdig. Ej, det er svært at have no jump challenge. Ja, vi prøver simpelthen bare igen. Nå, men Shadys, vi lander simpelthen igen. Så lad os prøve at se, hvordan det lige går. Jeg lander på den der. Jeg kan ikke hoppe af den. Super. Jeg fik en shotgun. Det er altså bedre starten før for mig. Okay, det er godt. Jeg har en AR, men den er grå. Jeg har endnu en AR, den er grå. Og... ja. Den er grå, og den er grå. Der er en shotgun her til dig, hvis du vil have den. Jeg lader skuden, når du ikke sætter den også. Ja. Den der gider ikke at have. Der er en herinde, der sidder og spiser popcorn. Wow. Ja, wow. Jeg er misyndig. Jeg vil også have popcorn. Se, det skal hvad jeg har fundet. Jeg har fundet en pistol. Har du fundet en pistol? Vi har ikke pistol-challenge. Jeg har fundet to. Jo, altså, vi kan da godt lave pistol-challenge igen. Vi laver ikke pistol-challenge. Nu må du altså lige holde op der. Nej, det kan vi jo godt lige. Kan vi ikke lige gøre det? Nej. Pistol-challenge plus no-jump-challenge. Okay, så tror jeg også, at så er vi verdensmestre efter det. Ja, det tror jeg også. 100%. Okay. Det tænker jeg ikke, vi gør. Nej, det gør vi nok ikke. Men er jeg altså lidt bange for de her games, fordi folk er faktisk okay til spillet. Altså. Ja, de er. Så det er sådan lidt... Altså, man havde regnet med, at folk var mega dårlige, men det er de bare ikke. Nej, det er det virkelig ikke. Så vi må altså også lige tage os lidt sammen. Jeg tror, mit største problem er, at jeg ikke kan komme op forskellige steder, fordi man skal bygge. Jamen, Mads, det er seriøst vores bedste ven. Det er altså, der er uden ingen tvivl. Så, ja, det irriterende er bare, at man kan ikke bare bygge normalt, for normalt så hopper man op på sin bygning også og sådan noget. Det kan man ikke. Ja, det er rigtigt nok. Nej, man skal bygge lidt anderledes. Det gør spillet virkelig, virkelig svært. Ja, det er true. Altså, uden nogen jump-knap, det er faktisk rigtig svært. For eksempel her, jeg kan ikke engang løbe over der. Vi kan ikke engang det der, hvad det hedder, mantle eller sådan noget. Vi kan ikke engang hoppe sådan, du ved, over. Nej, præcis. Sådan små ting. Okay. Du bliver skudt efter. Ja, jeg ser det. Er det en bot? Ja, han kan ikke ramme, i hvert fald. Jeg fik ham. Var det en sniper? Nej.
Hvad var det så, der skulle med? Det var en sniper, måske. Oh, se, det samme der, vores bounty, han er lige her. No, ja, han er også. Nej, vent, der er det en coin. Se, det er en coin, der er foran os. Okay, vi går efter den. Se, hvor, hvis du ser ham. Ja. Ej, jeg har lidt nøje på ham, over ham der, fordi jeg kan jo ikke hoppe eller noget som helst. Kan du se ham? Han løber væk fra os lige nu. Ja, han mover hurtigt. Jeg tror du, han kører? Han er på vej til højre. Han må være nede i det der hus der. Det tror jeg. Lige nede foran os til højre. Er han det? Er du ikke? Jo, han skyder dernede, han skyder dernede. Han er lige her. Ja, kommer. Bare lige de pas to. På. Jamen, det kan godt være, de er gode, Shittis. Pas ja, på. Det er de. Den ene bruger grapple blade, ser det ud til. Men han efterlader sin teammate bagved. Altså, vi kan gå efter hans teammate, han er lige hernede. Dernede er det begge to. Det er ikke hans teammate dernede, Shittis. Jeg har sniped den ene. Oh my god. Shittis, de er derovre, hvor jeg er markeret. Ja, jeg ved det godt. Der er to nu. De er lige der. De er fight med nogle andre, tror jeg. Okay. Kan vi løbe derover? Burde vi? Der var altså også en person, der løb ned ad bakken her. Tror du det? Det var der. Jeg så det. En derovre. Jeg ramte dem! Hvad? Er det crazy? Det er crazy, det her. Ja. De er to hernede. Nede i vandet. Vi går efter dem. Ja. En død. Kan du se ham? Den anden er død. Nice, godt lavet. Jeg kunne forestille mig... Ja, de andre, de går for os nu, Shittis. Shittis, de går for os nu. Gør de det? Ja, de gør. Åh, oh, nej. Jo, det er rigtigt. Jeg kan ikke hoppe her. De er her nu. Åh, oh, det er de oppe. De har dem der. Ja. Okay. Ej, de er gode, dem her. Pas på, David. Jeg ser det. Oh my god. Okay, jeg kan ikke hoppe, men jeg har noget high ground lige nu, så det er jo sådan set meget godt. Jeg sidder i busken. Ja, god idé. Han healer dernede. Okay. Jeg er lidt bange for, hvis der kommer andre. Jeg står sådan rimelig åben, sådan der. Okay. Så, ja, jeg tror, vi skal se, om vi kan komme væk, David. Det her, det er ikke smart. Tror du ikke det? Nej, er der ikke en ting, vi kan bounce med? Jeg hjælper mig. Skibet. David, der er launchpad herude. Jamen, mener du det? Ja, hvordan skal jeg komme derover? Ja. Altså, de går efter mig, tror jeg. Ja, det gør de. Shittis! Oh, jeg kan prøve at hjælpe dig. Jeg dør! Jamen, jeg dør! Du er smuttet, Shittis! Han ramte 110! Hvorfor er du smuttet? Nak dem! En! Nice! Bliv ved med at spray! Han nakker mig! Ej! Okay, hvis du får ham der, det er rigtig godt. Men ej! Jeg kunne jo ikke bare komme derover, jeg har ikke noget movement. Brug din... Slå ham med den! Kom så! Ja! Nej! Det var tæt på! Ej, hvordan har han så meget liv? What? Okay, det er sindssygt svært det her. Lad os prøve en gang mere. Det er virkelig en svær challenge. Men seriøst, vi bliver altså nødt til at holde sammen, tror jeg. Fordi jeg kunne slet ikke gøre noget der. Jeg kunne ikke komme væk. Åh, mand. Vi prøver lige igen. Så, seriøst, så er det simpelthen bare nedad. Nu! Så er der fart på! Så er der fart på, du! Men vi var simpelthen nået til endestationen. Vi kan jo ikke hoppe ud af battlebossen, så det er jo bare super. Vi kan heller ikke folde glideren ud eller noget. Så det er bare direkte ned, og så... Der er faktisk en launchpad dernede for enden af det hele. Er der en lama, David? Nej, vent, der er ikke en lama. Er der folk, der lander her? Der er to andre, der lander der. Okay, det her det bliver et problem. Det er et kæmpe problem, det her. Ja, vi skal bare sørge for at få et våben hurtigst muligt. Ja, jeg kan ikke mantle ind. Der. Jeg har en pump. Ja, jeg har stadig på et våben her. Jeg har en Frenzy Auto. Ja, nice. Der er en person lige her. Jeg tager ham. Jeg ser det. Han er død. Nice, godt lad. Der er en til. Jeg finisher. Sådan der. Ved du, hvor hans teammate er? Ja, han er lige herovre. Han er der. Fik ham. Jeg kan ikke komme... Nå, man kan løbe ind der. Ja, super duper. Okay, hvis jeg hopper ned her, ikke? Det har jeg ikke masse til. Så kan jeg vel godt bygge dernede, ikke? Jo, det tror jeg. Nej, man kan ej. Man kan ikke bygge. Kan. Nej, du kan ikke bygge. Lad være med at hoppe dernede. Oh my god, okay. Det der kunne synes, jeg ødelagte det for os. Ja, vi kan ikke komme ud af den der. Altså, cirklens centrum, det er i midten af den der. Eller det er midt i huset. Så jeg tror, de må næsten... Åh, de er nok nede i vaulten. Ja. Skal vi løbe derned? Tør vi? Ja, de kommer nu. Jeg hører dem. Åh, de er heroppe. Jeg ser dem. Okay, jeg prøver at komme op på huset. Ja, det kan jeg også ikke. Jamen, det er fint nok. Kom så. Okay, jeg kan ikke komme derop, by the way.
Og det kan jeg godt. Nej, det ved jeg godt. Nej. Nej, nej, nej. Han har ramt 11 damage. Er han her? Oh, han er her. Åh! Tennis! Åh, det er flere mennesker. Er det flere nu? Ja, det er. Ja, jeg tror, det er third party. Ja, det er det også. Det er det også. Okay, jeg ved ikke lige, hvad vi gør i den her fight. Den bliver lidt hardcore. Ja, det tror jeg også, den gør. Åh, nej! Hvad nu? Hvorfor er det, vi er ude i sådan nogle ting her? Jeg ved det ikke. Det var simpelthen ikke... Ej, han hopper mega højt ham her! Tennis, han er lige bag os! Oh, vi kan ikke bygge, vi kan legit ikke bygge. Jeg går op. Nej! Sorry. Jeg sprayer bare for... Og jeg fik ham samtidig med han fik mig. Skynd dig lige at komme op. Ja, han er død herop. Skynd dig. Byg bag dig, byg bag dig! De kommer nu. Ej, du skal skynde dig, du skal... Tennis! Jeg kan ikke få dig op. Jo, du kunne! Åh, nu kan du ikke. Jeg ved ikke, hvor han er. Okay, pas på. De er begge to på dig. Okay, det er nøjere end det her. Jeg giver dig koncentrationsro. Jeg kan godt det her. Hvad? Jeg kan ikke hoppe! Nej, det er det, der er challengen. Åh, nej. Ej. Det er jo sygt svært, det her. Ja. Nej, okay, han faldt også ned og døde. Wow, han faldt også ned og døde. Nå, vi prøver altså bare igen, Sjættis. Vi bliver nødt til at klare den her challenge, jo. Okay, Sjættis, vi lander! Og der er godt nok mange, der lander her. Hvorfor er der så mange? Jeg kan ikke komme ind her. Kom nu. Og der. Okay, jeg lander ved volken. Jeg er her ved volken nu. Nice. Der er en person på mig. Mener du det? Jeg bruger pickaxe. Jeg har pickaxe fight. Ja, gør det. Jeg fik gør en. Det. Nice, godt lad, godt lad. Okay. Heal. Der. Nej. Sådan der. Okay, hvordan klarer du den? Altså, vi kan hire den der person her. Ja. Oh! Hvad så? Nej, okay, der er en, der har taget den. Ninja Turtle Vending Machine er taget. Hvad? Der er en her. Der er en, der har det. Det er ham, der kører i bilen, tror jeg. Jeg er fight med en. Nå, du var fight. Okay, det kunne du godt lige have sagt, jo. Okay, der er flere, by the way. Ja, men jeg har virkelig lidt liv. Ja. Jeg har noget til dig her. Hvad har du? Den der, men der er kun 20 tilbage. Okay, det er fint nok. Det er bedre end ingenting. Fik en mere. Der er fuldstændig... Er han ovenpå, eller hvad? Ved du, hvor han er? Jeg er ovenpå lige nu. Ja, det er jeg også. Hvor er han henne? Han er der! Han er heroppe. Jeg ser ham. Du går bare for high grounden. Ja, jeg er på high grounden. Ja. Jamen, jeg ved ikke, var der to dernede? Nej! Åh, nej. Nej, Sadis! Sorry. Okay, jeg gør det samme. Jeg bruger lige et midkit. Jeg har et midkit, åbenbart. Ja. Det vidste jeg ikke, jeg havde. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Jeg kører bare op igen. Ja, nice. Han er under dig. Skal jeg skubbe? Jeg skubber det hele ned. Nej! Hvorfor? Jo, David, fordi så får vi ham væk. Ja. Okay. Han er hernede. Ser det. Okay. Ej, okay. Ramt 50. Nice, gør lad. Okay. Der er en mere. Han har ramt 80 hoppe. Ja, nej, du low. Nej! Nej. Helt ærligt, hvordan vidste han, jeg stod lige der? Ej, hvor øv. What? Jeg var slet ikke klar på, at der var en anden. Han havde ikke lavet nogen sound, og han havde ikke deltaget i fighten, jo. Nej. Vi bliver nødt til at prøve igen, Sjættis. Vi fortsætter. Han havde også usynlighedstingen. Det giver mening. Sjættis, jeg tror, jeg er lidt for langt nede. Det var ikke godt, det der. Nej, det er ikke godt. Det var faktisk fint nok. Du landede faktisk okay. Ja, bortset fra, jeg kan komme ind og få den her. Please. Okay, jeg er inde. Ja, jeg er lige ved dig. Vi er i samme bygning. Nice. Okay, det er faktisk rigtig, rigtig godt, vi er i samme bygning, tror jeg faktisk. Det tror jeg også. Jeg tror, vi er nødt til at holde meget sammen, når det er, vi spiller det her. Ja, der er nogen her, by the way. Ved du, hvor han er? Jeg sniped no-scope. Nice. LOL. Nej, no-scope du lige. Ja, no-scope, og så var det headshot også. Okay. Jeg får lige en anden en, to ting. Okay, der er min skop. Hvorhenne? Jeg bliver skudt rammet op. Se ham. Nej, jeg har ikke nogen... Tennis! David, han er ramt 50. Se. Jeg har ikke nogen... Jeg har intet... ingen mat. Han healer. Han har altså Ninja Turtle vending machine derinde. Ej. Oh my god. Nej! Jeg kan ikke komme ud.
Okay, okay, okay. Jeg kan godt det her. Nej, han er lige der. Jeg vil ønske, at jeg kunne dræbe ham. Ja, jeg kommer. Hvor? Lige derinde på... Lige åbner, ikke? Fik ham. Ja, du fik ham. Skal du revive? Er i gang, er i gang. Oh my god. Okay. Jamen, og du popper lige det der medkit samtidig med, at der ligger sådan en herovre, som vi skal bruge. Er du klar på det? Yep. Skynd dig, skynd dig, skynd dig. Herovre. Bare ind under trappen. Og der kommer en. Ja, bare skynd dig. Vi når det. Godt nok, godt nok. Høber. Sidder bare her og popper den. Okay. Han er lige der. Han går efter vendingmaskinen. Han ramte 90. Han er hvid. Ja, ser det. Prøver de at komme væk, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor de er. De er ved mig. Nej. Han kom sygt hurtigt væk med den der Michael Angelo. Jeg er stadigvæk... Der er en sniper herinde ved mig, hvis det er, som du gerne må få. Okay, jeg kommer over. Ja, bare kom herover. Dang it! Skal ikke se væk på det der? Jeg har sådan noget healing til os. Stadigvæk. Okay. Ved du, hvor de er henne? Oh nej. Nej. Oh my god. Jeg skal også den anden. Jeg blev sniped. Det er løgn. Jeg har ikke noget healing, jo. Hvor der er bandage. Ej, det kan hvor sad han? Men op på taget. Kan du se ham? Umiddelbart. Jeg er ikke sikker. Jeg kan godt se ham. Han er helt oppe ved tynden derop. Ja, han flyver væk nu. Ja. Okay, jeg får ham. Okay. Jeg er ligeglad. Han skal bare dø nu. Jeg har intet ammo til min sniper. Ah, okay. Jeg prøver bare at nakke ham, altså. Ja, det kan du også lige så godt. Og han hoppede ned i under jorden. Noget kloakken? Ja. Der er stadig footsteps. Ja, men han smadrer noget. Ja. Han er lige her nu. Ja, kommer. Jeg er der nu. Ja, nice. Det er godt. Sindssygt. Og der er footsteps her. Kom over til mig. Kommer. Hvor ser du dem? Lige omkring den her bygning. Han er lige her. Har du ham? Han er død. Nok. Nice. Han har flere? En teammate. Hvor er han? Han sidder lige der. Ser det. Jeg har bare finishet. Fik ham. Headshot snipe. Let's go. Ja, der er jo nogen, der kan. Ja, har du altså, man kan håbe på, at vi kommer mod nogle lidt dårligere spillere nu, hvor vi har tabt nogle flere spil. Ja, sådan har jeg det også lidt. Altså, fordi vi har godt nok været imod nogen, der var ret gode indtil videre. Ja. Oh, der er skud den her vej. Okay, skal kom. Du efter dem? Ja. Der er footsteps lige under os. Nej, lige her ved os. Og de er gode, tror jeg. Og op på taget, op til højre. Ja. Er det ikke det? Eller hvad? Nej, lige der. En lige ved mig. En død. Nej. Det er godt. Den anden bygger op. Ja. Jeg røg lidt langt væk. Ups. Du er alene, Cetis. Han har gjort sig usynlig. Ja, jeg kan du se ham? Nej, jeg skal have lavet. Der er en, der døde dernede. Fik du taget det der våben? Der kommer et eller andet lidt at drop her. Ja, jeg har taget det der våben der. Okay, det er lige der. Ja, jeg ser det. Han har ramt 105. Nej, jeg skal have lavet. Død. Godt. Okay, der kommer altså et eller andet drop lige over os. Kan du se det? Ja, jeg prøver lige at løbe over og loot det der. Kan man skyde det, mon? Det mister ikke liv deroppe. Man kan ikke skyde dropsene mere. Der er nogen, der rebooter. Det var to steder, der blev rebootet. Ja. Okay. Det er lidt nøjere end det her. Kom og looter nu. Der er nogen, der kommer en her. Op. Ja. Vi bliver bare her. Så ser vi lige, hvad de prøver at komme ind af. Vi kan se dem. Jeg kan se dem. Ja, det er rigtigt. Okay, vi kan se dem. Det er faktisk virkelig OP. Jeg har lukket af her. Ja. Okay. Han er inde. Han har vores... Ja, de er ret gode, dem her. Ja. Det ved, hvad gør vi? Vi kan komme væk med vores ting, hvis det er. Jeg vil hellere have den fra afstand. Det er tømt, det her, fordi der er sygt mange mennesker. Jeg er færdig. Jeg er død. Jamen, de er mega gode, dem her. Jeg skal væk. Jeg skynder mig væk. Ja, gør det. Ja, hvis du kan, det vil være ret OP. Jeg kunne ikke gøre noget der, hvis jeg ikke kunne hoppe. Altså. Nå, jamen Jeg bliver bushcamper nu. Jamen, det er det. Prøv bare at se, om du kan vinde gamet. Det er winnet nu, vi går efter, ikke? 100%. Jo. Og altså, ellers så har vi givet det et godt forsøg. Vi har fået 9 kills med no jump. Det er faktisk udmærket. Prøv lige over, hvis du bare lige får et headshot snipe,
sådan, hvor du lige er på den sidste, ikke? Ja. Så er den der. Det så har du vundet no jump challenge. Ej, det er intens det her, Zetis. Jeg kan slet ikke... jeg kan ikke holde det her ud. Nej, jeg kan ikke holde det ud. Oh my god, det er intens. Okay, men ham der, han har mange medaljer, så han har... nej, han kommer ned mod dig. Jeg bliver siddende helt stille. Jeg er blevet fuldstændig siddende stille. Ej, der er en, der rebooter. Han rebooter. Bare lad ham være. Altså, der er ikke noget at gøre. Han når men det. Men Stormen gader jo meget nu, gør den, ikke? Jo. Stormen damage. Stormen damage, det er på 5! Han kommer til at dø. Han kommer til at dø af det der. Skal jeg tage ham? Du kan tage dem væk 2. Tag ham op i luften. Længere nede. Der. Ja, jeg bliver nødt til at gå efter. Han er der. Ej, nej, pas på, pas på. Op til venstre, op til venstre. Han sidder i den der. Han sidder bare og healer i den der. Der, skyd ham! Oh my god, hvordan har han så mange liv? Ja, brug den der, og så slå ham et par gange. Slå, slå, slå! Yeah, ja! Yeah. Sådan der! Finish, finish, finish! Eller måske bare bygge, fordi at ham den anden teammanden kan nok skyde dig. Her slå på teammanden. Du er helt frit. Men det er jo, hvis jeg kan få alle de her medaljons. Ja, det er godt. Men teammanden... Oh my god! Der er jo mange, der er jo virkelig gode våben, by the way. Du skal lige have våbnet, måske. Okay, det er sindssygt, du lige får ham der. Men den næste zone skal du også være klar på. Han er lige der. Tak. Oh ja. Yeah. Brug din Donatello-ting. Tror jeg. Bare en lige ned i hovedet på ham med den der ting. Han er ikke under dig, han. Oh my god. Ja, lige ned i hovedet på ham. Oh nej. Ja, så slår du. Så. Ja, kom så. Ja, Zetis. 1v1. 1v1. Kig ind mod slottet der, tror jeg, han er. Jamen, jeg skal afsted derude på stationen. Jeg ved det godt. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Jeg håber ikke, man tager fordel med sig det der. Det gør man ikke. Okay, det gør man ikke. Pas nu på, at han ikke er der ved slottet. Zonen stadigvæk. Op. Ja, det er stadig zonen. Der er en launch pad længere nede her. Nå, du kan ikke lande på den. Så skal du bygge dig ud til den. For du skal ikke tage den der. Nej, hvor nej. Nej. Jeg bare tager den der. Whatever med den launch pad. Kom så, kom så, kom så. Åh, du kan ikke hoppe af den. Nej. Det er så også nøjere, du ikke kan hoppe af den. Ja, jeg tror så bare hoppe ud her. Ja, hop ned der. Oh my god. Og lad være med at bruge din stav, fordi du skal kunne bruge den. Åh, det er crazy det her jo. Tror du den sidste er god? Hvad hvis det seriøst er en bot, der bare dør i stormen inden for 5 sekunder? Altså, det kan det være. Det kan det godt være. Åh, jeg har zonen! Det bliver snipet. Du har zonen, du har zonen. Altså, byg dig ind i en boks. Ja, ja, ja. Oh my god, det er intens det her. Prøv lige at overveje, du fik det bedste spillere. Oh, det var dem der, som vi prøvede at nakke i starten jo. Og på øen. Og jeg fik dem med Donatella. Altså, de er virkelig OP de her. Den er faktisk virkelig OP, ja. Ej, den er mere OP, men det regner med, fordi de kan ikke call den der movement, det laver. Nej, det laver sådan en vild movement. Helt enig. Det er by the way ude på vandet, du kommer til at være ude. Ja, der er kun lige den der ø. Nej, jeg vil anbefale øen, for det er en high ground. True. Det vil jeg gå for. Det gør jeg. Ja, men lad være med at tage zipline. Bare ryk allerede nu. Jeg gør det nu. Ryk allerede nu. Ja. Oh my god. Okay, du kan godt flyve op imod zipline, og så bruger du nemlig kun en. Sådan der. Og så tryk. Nice. Sindssygt, sindssygt. Byg. Jeg kan ikke komme op. Sådan der. Okay. Bare lige scout rundt omkring, uden at peek, tænker jeg. Det ville være en ret god idé. Hvor i alverden er den spiller henne? Altså, det må vist næsten være oppe på high ground. Det kan ikke være bag dig. Jeg skal det i zonen. Var du ikke det? Næ. Han kan jo kun være derovre. Nede på stranden måske? Næh. Ude i vandet? Tror du virkelig det? Næ. Han er der! Ja, der! Skyd! Spray! Ja. Okay, Donatello ting. Go! Kom nu! Kom nu! Ja! Du gør det, Challenge! Det var no jump challenge! Yes, what, no man? Nej! Hvor er det sindssygt, at du får den der? Nej! Det var ordentligt købet en god spiller også! Ja, det var! What? Han kunne godt finde ud af... Han begyndte at spray, og jeg blev tøjt af meget damage! Ej, det er crazy det her! Det var sådan den sejeste slow motion effekt, lige der jeg får med den der Donatella. Ja, wow! Okay, Shadis, ved du hvad det der, det leder op til? Hvad leder det op til? Det her, det leder op til en only Ninja Turtle våben challenge på et det tidspunkt. Det gør det, og det bliver på main account. Det bliver på main account. Så hvis I gerne vil se det, så smid et kæmpe like på den her video. Og skynd jer ind i support og creator item shop. Også lige at skrive enten Shadis eller Judex. Det er lige meget, hvad for en I vælger. Yeah. Bare vælg en, fordi det er det vigtigste. Så længe man bare støtter en af os. Det kunne være rigtig nice i hvert fald. Men Shadis, vil du sige noget andet? Nej, jeg tænker, David, ved du hvad vi skal? Hvad skal vi? Vi skal til at tjekke hele den her opdatering ud. Og få grindet en hel masse, så vi kan få Ninja Turtle ting.
Ja, det skal vi virkelig. Så det kommer meget snart på kanalerne. Så glæder jeg til det i hvert fald. Men tak for at du så med. Og vi ses i næste video. Hej! Hej!